Lad os starte med det her med idéerne til dit indhold. Inden vi overhovedet dykker ned i det her, så er det vigtigt for mig at få sagt, hvis du sidder derude og tænker, jamen jeg har jo ikke noget at lave indhold om, der vil jeg bare sige, jo, det har du. Her kan det være en hjælp til at nedbryde den barriere, eller den her tanke, og tænke, hvem er din målgruppe? Hvem er det, du gerne vil have fat i? Altså som ser dig, som kontakter dig, kommer ned i din butik, køber dine produkter, besøger din webshop, hvad det nu end måtte være. Og hvad er det, der gør dig særlig? Hvad er det, der gør dig unik på dit område? Det kan være, at du har en kunde inden for en niche i branchen, en bestemt ekspertise. Måske du har noget erfaring fra tidligere jobs eller brancher, du har været i. Det kan også være sådan noget som, hvordan din forretning er placeret, dine åbningstider. Er du nem at komme til med bil eller offentlig transport, hvis det er en fysisk butik, du har? Og helt grundlæggende, hvad er det, du tilbyder, som skaber værdi for målgruppen? Hvordan gør du deres liv bedre eller nemmere? Ligesom din forretning skal give værdi til din målgruppe, så skal det, du lægger op på din virksomhedsprofil, skal også give værdi. Se det som, at hver gang du poster noget, så skal du give målgruppen en gave. Det kan være i form af viden, det kan være, at du viser og fortæller, hvordan du gør noget, så målgruppen bliver i stand til selv at handle. Det kan også være, at de simpelthen bliver godt underholdt. Og tit så er det jo en blanding af nogen, hvis ikke alle af de her 3 pinde, der er på spil i den gode video, det gode opslag. Og lidt inspiration til, hvordan du konkret kan lave opslag, som giver modtageren noget. Det kan være guides og tips. Sådan helt simpelt, det kan være 3 trin til eller 5 gode råd. Det bedste, det værste du kan gøre for tørt hår, eller dine blomster, eller hvad der nu er relevant for dig og din branche. Det kan også være at vise modtageren den forskel, du kan gøre for dem, måske i før- og efterbilleder, eller videoer af de services, behandlinger, ydelser, du tilbyder. Det kan også være, at du vil tage dine seere med ind i din virksomhed ved at lave en præsentation af din forretning med nogle lækre stemnings- eller reportagebilleder. Du kan også vise, hvad og hvordan eksperten, og det er så dig, hvad du selv gør, hvis for eksempel der er kommet en lille ridse i din bil, eller din negl er flækket, eller et eller andet, som igen giver mening for dig og din business. Og endelig så kan det være en idé helt overordnet at tænke i et årshjul. Det kan også gøre det lidt nemmere og overskueligt at komme i gang med, hvad og skal du lave, og hvornår skal du poste, og sådan nogle ting. Det her tænk i sæsoner. Er der nogle begivenheder eller højtider, som er oplagte for dig at lægge dig op af i det, du laver på sociale medier? Jeg vil bare lige runde det her punkt af med at sige, at det er ikke fordi, du skal udtænke idéer til 1000 forskellige opslag. Start stille og roligt med det, du kan overskue, og så efterhånden, som du får bygget på, og du kan se, at du har noget indhold, som fungerer godt for dig, så genbrug det endelig.
Og så inden vi overhovedet dykker ned